Hej. Hej. Hvad hedder det? Ja, skal vi spille Hunger Games, eller hvad? Ja, skal vi ikke spille noget PvP? Okay, så spiller vi om PvP. Kan jeg tage lige spørge på? Ja. Jeg gider ikke rigtig enchante, fordi jeg har... Folkens, Prøv prøv at at se. sige, hvis I liker den, eller sådan noget, I får gode kommentarer. Vi gider ikke sådan nogle dårlige. Det var ikke fedt. Ej, altså hvis I synes, de er dårlige, eller hvis I synes, der er noget, der er dårligt, så skal I bare skrive, hvad I synes, der er dårligt, og så... Ja, så... Ikke sådan noget med, at du er virkelig dårlig. At du skriver sådan direkte til mig. Jeg er dårlig. Det gider vi ikke. Nej, men altså, vi vil gerne sådan have nogle mange glade kommentarer, ikke? Vi gider ikke sådan noget, hvor at I skriver, at hvor er du dårlig til at spille Minecraft, og spille nogle single player eller noget. Det vi, altså, ja, det gider vi ikke have. Men i hvert fald så ja. Christian, bare til teater. Så. Jeg tilbage mig om 3. Okay, jeg snyder lige en tjerne min bue. Jeg tager den nu. Hvor er jeg? Jeg fik en virkelig god bue. Okay, jeg tilbage mig. Ja. Spar. Og hvor er det skubbt her? Og der var nok også være en, der hedder Holgis med i videoen. Ja, det er Tobias bedste ven. Ja, det er min bedste ven, så Er du derovre? ja. Jeg har 2 ting deroppe, så vil du have en? Jeg har 11 ting, der er opgraderet. I alt. Hvor der? 11 ting? Ja. Sgu da en af gangen, to. Jeg kunne ikke, men i hvert fald, Hvor vil jeg så have? er klar. Så kan du bare komme. Det er mig. Tog vi op i tårnet? Op i Ja. tårnet. Jeg var... Stop nu. Hvad hedder det? Ja. Hallo. Men i hvert fald, der plejer hernede i PvP, plejer der at være altså, grise og sådan noget, ikke? Og flagermus, og dem skal I passe på med, de kan dræbe jer, når altså de kan dræbe jer meget hårdt. Du mener meget hurtigt. Tobi. Du slog mig. Jeg bliver lidt, Tobi. Altså, hvad hedder det? Hvis der er noget, jeg også gerne vil have, altså, så skal I også bare skrive det til os, fordi at Tobi, tag min. vi vil gerne have nye ting at lave, så Ja. Meget musik. ja, og det, Og for eksempel. og hvis I gerne, Tobi. Jeg bliver lidt, Tobi. vent, Og der ligger fucking meget træ og alt muligt. ja, men hvad hedder det, i hvert fald så, hvis I ved noget nyt eller sådan noget, ikke, så må I meget gerne skrive det. Hey, der er en gris, der er en gris. Er der? Hvor? Og jeg ved, hvordan du skyder på grise. Du skyder med en bue. Ja, du skyder en bue på dem. Men hvor er den? Men der er en ting, der I kan opgradere. Jeg har fundet en noget, der er opgraderet, men en dårlig. Hey, der er en gris der, ikke? Det er en PvP-gris, så den skal I passe på med. Den har svært at opgradere i alt og sådan noget, ikke? Pas på. Hey, og bare skriv i chatten, hvis I gerne vil lære alt muligt med Wordstone og alt muligt. Ja. Men bare så jeg viser det den her episode, Tobi, om hvordan man laver. Ej, men jeg tror, det bliver i næste episode. Okay, ja. Og ja, hvad hedder det? Det bliver også nok på, hvor vi spiller på en anden server, som han har faktisk fortalt mig i går. Men nu er han faktisk ikke hjemme, så jeg dør. Jeg døde. Nå. Ja. Så... Men, Altså, jeg er ikke hjemme, så jeg kan ikke... nej, han er ikke hjemme, så han kan ikke få den der multiplayer, og jeg er heller ikke, eller jeg er hjemme hos min far, han har ikke fået den, eller den er ikke på den her computer, så. Men i hvert fald så. Så det er ikke. Men Kan du, jeg
fundet der enchanted i alt, og det er X-enchanted. Det er det bedste. Nej, jeg døde! Nå, skal vi spille Hunger Games så? Ja, så meget. Og der er raketter, der er raketter, der er raketter. Ui, der er raketter. Nu vil jeg spille i Hunger Games. Jeg er så sur lige nu. Jeg døde med noget, der er enchanted i et X. De her raketter, de er sjove at bruge. Synes jeg. I hvert fald. Så. Nu vi alle der Hunger Games startet, og jeg døde. Nå. I hvert fald så er det de. Nå, okay. Jeg var inde i den der, hvor der er guld. Hvor der er guldhegn. Eller sådan en guld, der går op. Jeg tror, det er etteren. 4. 4'eren, ja. Undskyld. Men det er en super fed server, i hvert fald. Og sådan noget, så Hey Tobi. du kan bare komme ind, hey. Og ja, altså. Vi har masser, hvis det er, I gerne vil vide nogle server og sådan noget, så kan I bare skrive til os også. Så har vi en masse server til. Altså jeg har i hvert fald 25 hjemme på min mors computer. Men det bliver nok ikke hos hende. Jeg optager ikke vel, så der går nok snart en uge før vi optager igen eller sådan noget, ikke? Så fordi nu er jeg hjemme hos min far, og han filmer og sådan noget, ikke? Så. Nej, Tobi, du er nødt. Nej. Og jeg fik en sms. Nå. Lige her. Ja, fordi at det er så lidt dårligt optaget, det er fordi at det virkede ikke det vi gerne vil optage. Skal det være med at slå mig? Lad være med at slå mig så. Okay, men ja. Vi skal også snart have lavet en forside. Så. Og lad være med at tage det her, jeg får måske. Nå. Men ja, vi skal også have lavet en forside til det her. Så altså, ja. Ja, men min telefon ringer. Men jeg gider ikke at sætte den. Okay. Der, der. Nej. Kom nu, kreativ. Giv mig nogle ting. Giv mig nogle ting. Nå. Okay, det bliver godt nok et dårligt game, det her. Men ja. Jeg håber ikke, at det er med, at vi er ikke Tobi, lige. jeg går op i det. Tobi, jeg går op i et virkelig højt tårn. Ja. Men altså, hvis det er, så kan vi godt anbefale en video, som både ham og mig har set, og den er rigtig sjov. Minecraft-ekspeditionen, de er sjovere end os i hvert fald, vil jeg sige. Ikke? Så dem skal jeg bare søge på inde på YouTube. Robin Samse. Ja, Robin Samse kanalen, ikke? De viser også alt det der, hvordan man filmer på YouTube og sådan noget, ikke? Og sådan noget, ja. Så. Og I må meget gerne fortælle den her video til jeres venner, fordi at det vil gøre os rigtig glade. Og ja, og sige at de skal sige videre. Ligesom. Ja, så. Vi kan godt lide, når der er nogen, der ser vores video. Fordi hvis I giver os videoer, så giver vi der noget igen. Ja. Altså, I får. Ja, altså, I skal bare sige, at I skal bare skrive i kommentaren om, at I har sagt det til jeres ven, og at de har sagt det videre, ikke? Så skal I bare skrive det til os, så får I en enchanted ting, der er enchanted, ja, måske.